أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده واستعين وأؤمن به وتوكل عليه، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء وأفضل السفراء حبيب الله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتئه فيها طويلا. For Frams Kulms and again comes the Tuldi Mim, Sinai Salawat, O Muhammad, O Ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. I de sidste nætter har vi talt om, hvordan at man via Imam Hussein a.s. kort sagt kan opnå en nærhed til Gud, og hurtigere opnå den her nærhed til Gud gennem Imam Hussein a.s. Fordi vi nævnte, at gennem Imam Hussein kan man se virkeligheden tydeligere end ved nogle af de andre imamer eller profeter for den sags skyld. Og fordi vejen er klar, og fordi tingene er klare, så er det meget nemmere at finde ud af, hvad det rigtige og hvad det forkerte er. Og når man først har valgt det rigtige og fundet ud af, hvad det forkerte er, så har man muligheden for at gå på den her vej. Og når man har et knust hjerte, så har man den vilje og den energi til rent faktisk at gøre det, som man ved er det rigtige. Så det er nogle af de ting, vi talte om. I aften kommer vi til at tale lidt om noget af det, som profeten var bekymret for, inden han døde. Og vi har beretninger, der nævner, at profeten var bange for, at folk ikke ville tage deres religion seriøst, efter han døde. En beretning siger, inden jeg khafu alaikum istighfafan bid-din. Jeg er bange for, at I begynder at tage let på jeres religion. Og det er noget, som der er nævnt i den her beretning og i andre beretninger. Og princippet er klart, at profeten var bange for, at når han døde, så ville folk gå i forskellige retninger. Nogle af beretningerne er meget simple og enkle, livet af landevejen, ligesom den her. Nogle af dem går lidt mere i detaljer. Og vi finder ud af, når vi kigger på historien, at Imam Hussein a.s. tid, var folk nået til det stadie, hvor de ikke længere fulgte religionen. Måske ikke alle, men rigtig mange. Og i hvert fald dem, der havde magten. Vi læser fra Imam Hussein a.s. An-nasu abidu dunya wa dinu la'iqun ala al-sanatihim. Folk er slaver i den her verden, og religionen er noget, som de bare har på deres tunge. Og videre så fortæller han, at hvad han mener med, at det er bare en leg, og det er bare noget, de har på deres tunge. Det vil sige, at når det passer dem, så siger de religiøse. Og når du går imod dem, så har de ikke noget med religion at gøre. Og det er noget, vi også ser i dag. De ting, som vi lærer om i Karbala, er ikke kun forbundet og kun begrænset til et bestemt tid på et bestemt sted på et bestemt tidspunkt. Det er noget, som der altid eksisterer i større eller mindre grad. Så når vi for eksempel kigger tilbage på den historiske episode, der skete i Karbala med Imam Hussein a.s. og hans ashab, så er det ikke for, at vi bare skal læse noget historie. Meningen med det er, at vi skal få nogle generelle principper, præcis som vores fuqaha gør, når de kommer frem til de forskellige fatawa. De læser ikke kun koranvers og beretninger, noget som der er en historisk kontekst. Profeten sagde på det her tidspunkt, Gud har åbenbaret det her koranvers til mig. De læser det ikke som noget, der for 1400 år siden. De læser det som et generelt princip. Hvad kan jeg få ud af det her? Og det er der selvfølgelig regler for, hvordan man får noget ud af koranvers, hvordan man får noget ud af beretninger. Og det er der hele videnskaber omkring, og det har vi talt om, hvor indviklet den proces er. Men pointen er, at man skal komme frem til de her ting. Ellers er det bare historie, vi læser det, sørger, og så går vi videre igen, uden at der sker nogen forskel. Der hvor forskellen sker, når vi forstår, hvorfor det var Imam Hussein a.s. gjorde, som han gjorde. Hvordan kan jeg implementere det her i min hverdag?
Hvad har jeg gjort for at gå på Imam Hussein a.s. vej? En ting er, at vi for eksempel, ligesom i dag, må Allah bønne jer alle sammen, og jeg tror, det er derfor, der måske ikke er så mange i dag, fordi folk er blevet trætte, og det er også forståeligt. I dag, hvor vi har gået, nogle af jer har hjulpet til i forhold til omdeling, nogle af jer har hjulpet til i forhold til sikkerhed, og nogle af jer har deltaget i selve optaget, og må Allah inshallah bønne alle sammen. Men når vi gør de her ting, hvad er pointen så? Er det bare fordi, vi gerne vil gå ud og slå os selv på brystet og være glade for det, vi gør? Er det det, der er meningen med det? Eller er meningen, at vi gerne vil fortælle andre folk om Imam Hussein a.s. budskab? Hvis vi gerne vil gøre noget traditionelt, for eksempel i Irak, så gør man sådan her. I Iran, så gør man sådan her. I Pakistan, så gør man sådan her. Hvis jeg for eksempel gerne som iraker, iraner og pakistaner vil gøre sådan, som man gør i det land, jeg nu kommer fra oprindeligt, eller mine forældre kommer fra, eller mine bedsteforældre kommer fra, så gør jeg tingene på en måde. Og hvis jeg omvendt gerne vil sende et budskab ud til resten af befolkningen, ikke muslimer, det vil sige, at mit formål er ikke mig, mit formål er andre. For Allah subhanahu wa ta'ala, sådan så andre kan forstå budskabet, så vil jeg lige pludselig gøre tingene på en anden måde. Så kan det være, at den selv samme handling, som der i en situation er rigtig god, bliver rigtig dårlig i den her bestemte situation og den her bestemte kontekst. Hvorfor? Fordi folk de misforstår det. Det som jeg for eksempel gjorde i Pakistan eller Iran eller Irak, var i en bestemt kontekst. Dem der så det forstod, hvad det var jeg lavede, de har set det i mange år, flere hundrede år. Og de ved, hvad det er, jeg har gang i, hvad det er, jeg siger, hvorfor det er, jeg gør det. Selv sproget er det, som de taler. Og hvis de vil, så kan de sagtens gå over til nogen og spørge om, hvad det er, det handler om. Hvis de ikke allerede ved det på forhånd, hvilket de fleste allerede gør. Omvendt, når man er i Danmark, så er det de færreste, der ved, hvad det er, vi har gang i. Selv andre muslimer ved ikke, hvad det er, vi har gang i. Og særligt, når der bliver råbt på forskellige sprog, og folk de tænker, det her det er mit land, det er Danmark, hvad er det, der foregår her? Og de har ret. De har ret. Hvad er det, der foregår her? Så vi skal tænke os lidt om, hvad er det formålet? Og nu siger jeg det ikke, fordi jeg vil kritisere nogen for, hvad der skete i dag. Jeg siger det her sådan, så vi næste år, og året efter igen, og om 10 år, om 20 år, inshallah, kan gøre det bedre. Fordi planlægningen til næste års Ashura, det starter fra i dag af. Fra nu af. Det er ikke 5 dage før Muharram, eller i Muharram, 4 dage før Ashura, planlægningen der, det skal foregå. Det er det noget, der skal starte allerede fra nu af. Hvordan har vi tænkt os at gøre tingene næste år? Hvad er budskabet med det næste år? Så det er nogle af de ting, vi skal tænke os om. I forhold til, hvad er det budskabet med det her? Hvad er det, vi gerne vil komme frem til? Og i forhold til os selv, så er det som nævnt, det at vi via Imam Hussein a.s. kan lære, hvordan vi skal forbedre os selv i vores liv. Hvad er det, jeg skal ændre overhovedet? Er der overhovedet noget, jeg skal ændre? Og hvis jeg skal ændre det, hvad er det så, jeg skal ændre det til? Og det er nogle af de ting, som vi talte om i løbet af de sidste nætter. Nu nævnte jeg, at profeten havde nogle beretninger, hvor han nævner, at han frygter, at folk de ville tage lidt på religion, efter han stod. Nogle af de her beretninger er som sagt generelle, nogle af dem er lidt mere specifikke, som den her beretning, som Anas ibn Malik nævner. Han nævner, at profeten var i gang med at sove eller lå ned. Han rejste sig op, og han begyndte at fortælle Malik, Anas ibn Malik, at jeg dør snart. Der er ikke så lang tid tilbage, før jeg forlader den her verden. Men jeg er ikke bekymret. Jeg har det fint. Jeg glæder mig til at møde de andre profeter, til at møde de awliya Allah, som der er kommet til paradis før mig, eller dem, der har forladt den her verden før mig. Så jeg er ikke bekymret. Efter det begyndte profeten at græde. Og det her, det undrede Anas ibn Malik. Han tænkte, profeten, der det menneske, der er nået til det højeste stadie, er perfektion. Og han har lige sagt, at han ikke er bekymret for døden. Hvorfor græder han så? Og så spurgte han, hvorfor er det, du græder, ja Rasulallah? Så svarede profeten, på grund af 4 forskellige ting. Eller rettere sagt, jeg græder, fordi jeg er bange for, at folk de efterlader religionen. Hvordan? På 4 forskellige måder. Det ene er, al-ahwa'u mukhtalafa. Forskellige lyster. Den ene gruppe har lyst til en ting, den anden gruppe har lyst til noget andet. Ligesom det skete, ikke efter profeten var begravet. Selv før profeten var begravet, lige da han døde, mens at Imam Ali a.s. Zahra Salamun a.s. Imam Hassan og Imam Hussein a.s. var i gang med at give profeten den rituelle afvaskning. Allerede her var der kommet forskellige synspunkter. Den ene gruppe mente, at den ene skulle være leder, den anden gruppe mente, at den anden skulle være leder.
profeten er ikke engang begravet endnu, og allerede er der diskussioner om, hvem lederen skal være. Og jeg vil ikke komme ind i alle de her beretninger om radir og alle de her forskellige ting, der beviser imam Ali alayhi salams ret til at være imam, ret til at være kalif og alle de her forskellige ting, fordi det er en anden diskussion. Men pointen er, at allerede så kort tid efter, det vil sige lige efter profeten døde, inden at han overhovedet nåede at blive begravet, og I ved, at det er islam, så er det ikke sådan, at man har de læggende i en uge, for eksempel, indtil man kan begrave personen. I islam så er det mustahab, at man begraver personen hurtigst muligt. Det vil sige, hvor kort tid gik det fra profeten døde, indtil de fandt ud af, at profeten døde, til de allerede har lavet et møde, og var i gang med at diskutere, hvem der skulle være kalif. Minutter, timer højst. Ikke mere. Så det er et eksempel. Det andet, som profeten er bange for, hubbul mal og sharaf. At folk begynder at få kærlighed til velstand, til at de skal have en særlig position. Velstand og position. To ting, som der kan lede folk virkelig langt væk. Folk, der bruger hele deres tid, deres energi, deres kræfter, alt hvad de har for at opnå penge. Økonomisk velstand. Hvilket er fint. Der er ikke nogen i islam, der siger, at det er dårligt at have økonomisk velstand. Tværtimod, på trods af de beretninger, vi læser om, at profeten, imamerne, alle sammen var fattige, så var det ikke, fordi de var fattige. Fordi at der har læst historien, så ved jeg, at de var slet ikke fattige. De var de rigeste i deres egen tid. Hvorfor var de fattige? Fordi de gav alle pengene væk. Det vil sige, at de var ligesom, hvis vi skal komme med nutidige eksempler. For eksempel, Mærsk McKinney Møller, der handlede, men de led som en kontanthjælpsmodtager. Hvorfor? Ikke fordi de ikke havde penge. De gav alle de her millioner og milliarder væk. Det er det, der gør Ahlul Bayt alayhimus salam særlig. Det er, at man ikke har ikke noget særligt. Det kan være, hvis den her person fik en krone, så ville han bruge det på noget haram. Eller han ville være for nær til at give det. Det er ikke en kunst at være fattig. Det er en kunst at være herrenar. Det vil sige, at en person med vilje lader være med at bruge mere end det, der er højst nødvendigt. Det er en kunst. Ikke at man ikke bruger noget, bare fordi man ikke har muligheden for det. Så Ahlul Bayt alayhimus salam, når vi læser, at de var fattige, når vi læser, at de måske flere dage kunne spise et stykke brød, alle de her forskellige beretninger, vi kender, det er kun fordi, de gav deres velstand væk. Ikke fordi, de var fattige. Så de havde ikke kærlighed til at få velstand, økonomisk velstand. De var ligeglade med det. De fik det, og så gav de det væk på Guds vej. Og det andet er i forhold til position. Jeg har den her position. Du skal respektere mig. Jeg er særlig. Det her, det er alt sammen noget, der får en væk fra Gud. Det tredje er qatriyatur rahim. At man begynder at bryde forbindelser mellem familiemedlemmer. Det kan både være familiemedlemmer på den måde, det er for eksempel børn med forældre, eller omvendt forældre med børn, søskende imellem, fætre imellem, kusiner imellem, fætre og kusiner, selvom de ikke er mahram, så ved jeg det. Sille rahim, det gælder også for dem, der ikke er mahram, til den grad, som det nu er nødvendigt. På den måde, som der er tilladt selvfølgelig. At i det mindste, at man spørger om, hvordan det går, hilser på hinanden. Behøver ikke at være, at man mødes hver eneste dag. Tværtimod, så er det ikke en god ting, at man mødes med sin familie hver eneste dag. Selv hvis det er en søskende, for eksempel. Prøv at forestille en familie, 3, 4, 5 søskende, for eksempel. Alle sammen er gift, alle sammen er flyttet hjemmefra. Det er ikke nødvendigt, at de skal mødes hver eneste dag, eller hver anden dag, eller hver tredje dag. Og det her, det er noget, der har sin egen diskussion om, hvor tit man skal mødes med sine familiemedlemmer. Men selv med ens nærmeste familie, så er det ikke nødvendigt. Man har andre ting, man skal lave. Omvendt så skal man heller ikke bryde forbindelsen. Så til den grad, det er fornuftigt, den grad islam siger, man skal gøre det, til den grad skal man gøre det. Ikke mere, heller ikke mindre. Og jo længere ud de her familiemedlemmer er, jo mindre skal det selvfølgelig være. Det er ikke nødvendigt, for eksempel, at have lige så tæt kontakt til ens grandfætter, som det er med ens bror eller ens mor, for eksempel. Det er to forskellige ting. Men til den grad, det er nødvendigt, og til den grad, islam påkræver det. Og det fjerde punkt er, at harul bid'ah. At der begynder at komme bid'ah. Bid'ah er ikke kun nye ting. Som for eksempel, når bilen blev opfundet. Så er det ikke en bid'ah. Bid'ah er, at man kommer med nye ting i religion, og siger, at det her det er for religionen. Så vidt jeg ved, så er der ikke nogen, der siger, at en bil det er for religion, eller elektricitet er for religion, eller nogle af de her ting, som der er kommet, at de er for religion. Det er religion, der siger, at man skal gøre sådan her. Men hvis der er nogen, der lige pludselig begynder at sige, at den her bestemte handling kommer fra islam,
det er islam, der siger, man skal gøre sådan her. Hvis du ikke gør det, så udfører du ikke din islamiske pligt. Det her, det er bedre. Hvis der ikke er nogen kilder på det i Koranen eller i beretningerne, så er det bedre. Forkert måde at handle på, hvis vi kigger på de første khulafa'er, eller mange af de ashab, som der var i profetens tid, efter profeten døde, hvordan de begyndte at bruge pengene, Baitul Mal, folks penge, på at bygge paladser, personlig velstand og en hel masse andre ting. Og begyndte at fortælle folk noget, som der ikke var en del af religionen. I et koranvers i Sura Shura, Shura ayah 13, siger Allah subhanahu wa ta'ala, og det her, det er noget, det her særlige vers, er noget, som vores lærer har sagt, nærmest indeholder hele religionen, eller i hvert fald rigtig meget religion, og det er et rigtig særligt vers. Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wa ma wassana وَصَيْنَا بِهِ إِبْرَهِيمَ وَمُوسَ وَعِيسَ. Så det handler om fem profeter. Nuh, profeten Muhammad, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Ibrahim, Isa og Musa, de fem profeter. Og det interessante er, at med de første fire, eller med de fire af dem, bliver det nævnt, وَصَيْنَا, vi har givet dem, vi har testamenteret det her til dem. Men på profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, så bliver det nævnt, vi har åbenbart det her til ham. Så allerede her, så kan man se en forskel mellem de her fem profeter. Hvad er det, der er kommet frem til dem, den religion, som alle profeter kom med? Hvad er det, der er særligt ved det her? An aqimu ad-din wa la tafarraqu fi. To punkter. Det ene er, at man skal opretholde religion, og at man ikke skal splitte sig. Man skal ikke lave fitna indbyrdes. To helt generelle principper. Og hvis I kan huske, da vi talte om, وَأَشْهَدُ أَنَّكَ قَدْ أَقَمْتَ الصَّلَاةِ Imam Hussein a.s., at han har opretholdt bønnen, så er det ikke bare, at han har bedt bønnen. Det betyder ikke bare, at man siger, at man er troende, eller siger, at man er muslim, og så har man opretholdt religion. At opretholde religion vil sige, at man opretholder det på en måde, sådan som man både praktiserer det, inviterer andre til at praktisere det, og man opretholder det for hele menneskeheden. Så det er ikke nok, at man bare selv siger, at man er troende, eller man selv siger, at man er praktiserende, eller at man inviterer sin nærmeste familie til at være praktiserende. Det her, det er ikke nok til at lave iqamat din. Det kræver mere. Det kræver, at man gør noget, der grundlæggende får religion til at stabilisere sig, til at blive i det samfund, som man lever i. En af de beretninger, som der er nævnt i de forskellige tafsir og forklarer den her ayah, er den her beretning. At aqimu ad-din, hvad menes der med det? Der menes aqimu ad-din bi'ali Muhammad. At religion bliver opretholdt, hvordan? Ved jeg beder, ved jeg faste, ved jeg siger muslim, nej, vi er ahlul bayt alaihimus salam. Det vil sige, så længe jeg følger ahlul bayt, så har jeg opretholdt bønnen. Hvorfor? Fordi det er vigtigt, hvor kilden kommer fra. Hvis tingene ikke kommer fra det rigtige sted af, så kan man ikke bruge det til noget. Og det er det, der er forskellen i dag, mellem dem, som der forklarer islam på den korrekte måde, og dem, der ikke forklarer islam på den rigtige måde. Nogle af dem går til den ene ekstrem, nogle går til den anden ekstrem, men fælles for dem alle sammen er, at de ikke har de oprindelige kilder. De ikke har den rigtige kilde. De ikke har det rigtige sted at gå hen til at få viden om religionen. Og når de ikke har det, så vil det være svært for dem at komme med det rigtige. Og selv hvis de kommer med det rigtige, så er det ustabilt. Den ene dag siger de det ene, den anden dag kommer de til at sige noget andet. Hvorfor? Fordi de ikke har den oprindelige kilde. Fordi de ikke har det bestemte sted, hvor de kan gå hen og spørge og få viden om tingene. وَلَا تَتَفَرَّقُ Hvad menes der med det? وَلَا تَتَفَرَّقُ فِي وَلَايَةَ عَلِي أَبْنَ أَبِي طَالِب صَلَوَاتُ اللَّهِ وَالسَّلَامُ عَلَيْهِ سَنِنْ صَلَوَاتُ. Så man skal ikke splittes om det her. Når profeten har sagt, at Imam Ali a.s. er khalif, efter profeten, så skal man ikke begynde at splittes om det her, begynde at diskutere om, at han er khalif, eller han ikke var khalif. Fordi det er klart,
religion bliver opretholdt via Ahlul Bayt alayhimus salam, og kalifen efter profeten var Imam Ali alayhi salam, og længere er den ikke. Et eksempel på det her, nu nævnte vi før, al-ahwa'u mukhtalifa, forskellige lyster, forskellige intentioner. En person, der er et rigtig godt eksempel på, at man selvom at ens alder er højere end en anden person, og selvom man på overfladen burde blive respekteret mere end en anden person, at man alligevel underkaster sig det, man ved er det rigtige. Hvem? Ali ibn Ja'far, Imam Sadiq alaihi salam, søn Ali. Han var en person, der blev rigtig gammel, op i 90'erne. Så da han var op i 90'erne, så var imamen, hans tids imam, efter Imam Reda alaihi salam døde, Imam Jawad. Og rigtig mange kom til ham og sagde, ja Ali ibn Ja'far, du er den ældre, eller den, ligesom man kan kalde det, alderspræsidenten for Bani Hashim, den gamle person. Og i de arabiske kulturer, eller den arabiske kultur, i de arabiske stammer, så var det på den måde, den ældste er den, som der bliver mest respekteret, den der har det sidste ord, traditionelt set. Indtil profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kom og ændrede det her, og sagde, den som der har ret, det handler ikke om, hvor gammel du er, eller hvor ung du er. Det handler om rigtigt og forkert. Hvis der er en, som der har evne til det, om han så er 10 år, 20 år, og hvad så? Og hvis der er en, der er 100, 180 år, men han stadigvæk ikke kan finde ud af det, det er bare ærgerligt. Vi kigger på kvaliteter, ikke på slægtskab, og heller ikke på alder. Men i det her samfund, så var der stadigvæk nogle af de her folk, som der kiggede på det på en traditionel måde. Så derfor sagde de til Ali ibn Ja'far, hvorfor respekterer du imamen så meget? Når imamen kom ind, så vil han rejse sig op og gå over og kysse imamen på hans pande. På trods af, at han var en lille dreng, 7-8 år for eksempel. Og den her mand var en 90-årig mand. Og normalt så vil man ikke gøre det på den her måde. Og normalt så er det også forkert at gøre det på den her måde. Fordi børnene skal respektere de ældre, særligt når det er sådan en her gammel person. Men fordi det er hans sids imam, så gør han det alligevel. Fordi han ved, at den her person har kvaliteterne, og det har han ikke selv. Og det har vi beretninger, hvor han nævner det, hvor folk spørger ham, hvorfor er det, du gør sådan her? Så siger han, fordi Gud har set noget i ham, som han ikke har set i mig. Ærlighed, oprigtighed. Og omvendt så ser vi nogle personer, som der var misundelige. De kunne bare ikke klare, at der var en anden person, der skulle være i stedet for dem. En af de ting, der blev sagt om Imam Ali alaihi salam, var, at han var for ung. En af de bedste argumenter til at gå imod Imam Ali alaihi salam, var, at han var for ung. Jamen, han er for ung. Hvordan kan han være leder? Og på trods af det, han var allerede i 30'erne på det her tidspunkt. Han er for ung. En anden ting, han laver for meget sjov. Ikke uislamisk sjov. Heller ikke en person, der ikke har nogen personlighed og bare griner hele tiden. Men nogle gange så smiler han med folk, laver lidt sjov med folk. Synes, at de skal blive lidt mere afslappet. En af de ting, som, eller en af årsagerne til, at profeten og Ahlul Bayt alaihi wasallam lavet sjov med folk, og selv vores lærte til den dag i dag, er sådan så den her tilbageholdenhed for den modsatte side skal ødelægges. Fordi ellers så vil folk være bange for at komme hen til profeten, bange for at komme hen til imamerne. Selv med vores lærte, jeg kan huske på et tidspunkt i en af de skoler, jeg gik på, så var der særligt en bestemt lærte, en person, som der virkelig har arbejdet med sig selv, og han har tilladelse til at hjælpe folk med personlige udviklinger og de her forskellige ting. Og alle sammen vidste, at den her person, han er en, der virkelig har arbejdet med sig selv. Og jeg kan huske, nogle af de elever, der gik på skolen, de plejede at sige, jeg er bange for at tale med ham. Kan du ikke lige tale med ham i stedet for? Kan du ikke sige til ham, at jeg gerne vil tale med ham, eller et eller andet? Og spørge, hvorfor taler du ikke selv med ham? Jeg sagde, nej, jeg tør ikke. Hvorfor? Der er et eller andet særligt. Jeg tør bare ikke. Jeg kan bare ikke sige det til ham. Det er ikke, fordi han er farlig. Det er ikke, fordi han spiser en. Men der er bare noget, der holder personen tilbage for at gøre det. Så derfor lavede Ahlul Bayt alaihi wasallam sjov med folk. Sådan så den her tilbageholdenhed ville gå væk. Sådan så folk blev åbne, sådan så de følte, at de kunne stille deres spørgsmål åbent og frit. Når et samfund ikke opnår de her ting, så ender det, ligesom det endte med den nation, der var på Imam Hussein alaihi wasallams side. En af de ting, vi har i beretninger fra Imam Sadiq alaihi salam og fra Imam Jawad alaihi salam, er det her, at på Ashura-dagen, så kom der et kald, der sagde, eller der var et kald, der, hvor der blev sagt følgende,
Ayyatuhal ummatu dhalama. O, den undertrykkende umma, den undertrykkende nation. Al-qatala, den dræbende, den som der har dræbt. Itrata nabiyaha. Den nation, som der undertrykker, den nation, som der har dræbt deres egen profets familie. Hvilken nation dræber deres egen profets familie? Prøv at kigge i historien. Prøv at forestille jer, hvis de kristne, eller Isa a.s. havde efterkommer, hvor meget de kristne ville respektere Isa a.s. efterkommer? Hvem ville dræbe hans efterkommer? Jeg siger ikke, at de ville kalde dem for imamer, det ene og den. Det mindste, at de respekterer. At de respekterer hans efterkommer. Hvorfor? Fordi det er hans efterkommer. Der er en særlig relation til den profet, som man respekterer så højt. Hvilken nation dræber sin egen profets efterkommer? Ikke kun efter 20 generationer, 30 generationer. Hans barnebarn. Det vil sige, at de har selv med deres egen øjne set, at den her person er den person, som profeten sallallahu alaihi wa sallam gik i hånden med. Den person, som profeten kyssede. Hvorhenne? På halsen. Den selv samme hals, som de skar over. Kysset forskellige steder på kroppen. Alle de steder, hvor spydene blev ramt. Hvor spydene gik igennem kroppen på Imam Hussein a.s. Og der har vi en del beretninger, at profeten kyssede forskellige steder på Imam Hussein a.s. krop. Og så spurgte de, hvorfor kysser du de her steder? Så siger han, fordi det er der, hvor Imam Hussein a.s. bliver ramt af en pil. Her, her, her. Og så kysser han de her forskellige steder. Og folk, de så det her. Og de hørte det her. Og de vidste det her, og alligevel så gjorde de det. Ligesom med den første fitna, da de gik imod Imam Ali a.s. og påstod, at han havde været med til at dræbe den tidligere kalif. Inden at den her, som der gik imod Imam Ali a.s. nåede frem til det sted, hvor de skulle nå hen, så nåede de til et bestemt sted. Som profeten s.a.w. havde sagt til de her personer, husk, når I kommer på det her sted, og der sker en bestemt ting. Nu nævner jeg det ikke, fordi det ikke er så relevant, så jeg vil ikke tage jeres tanker væk fra hovedemnet. Når I kommer til det her bestemte sted, der sker en bestemt ting, så ved at I er på den forkerte vej. Og de kom dertil. Der skete det bestemte, som der skulle ske. Og den ene af dem fik koldfødder og sagde, var det ikke det her profeten sagde? De to andre, der var med den her person, samlede løgnagtige vidner. Nu kan jeg ikke huske antallet, men en del vidner bestak dem, sådan så de skulle lyve og sige, at den her beretning passer ikke. Det er løgn. På trods af, at personen selv havde hørt profeten sige det her. De her to personer, der fandt løgnagtige vidner, de havde selv hørt profeten sige det her. Det vil sige, at alle tre, der stod for det her, vidste 100% at det var rigtigt. Men de fandt løgnagtige vidner, sådan så de skulle overbevise sig selv om, nej, det er bare noget, jeg husker forkert. Det passer ikke. Det er ikke rigtigt. På trods af, at de vidste. Og alligevel fortsatte de. Og alligevel ville de påstå, at det er dem, der har ret. Og det er så langt ud, folk de kommer, når de ikke længere gider at være ærlige med dem selv. Det første, man skal gøre for at kunne opnå perfektion, opnå den rigtige vej, er at være ærlig med sig selv. Så længe en person ikke er ærlig med sig selv, så er der ikke nogen, der kan hjælpe en. Prøv at lade os tage det til det helt materialistiske. En person, der sidder derhjemme og har alle mulige sygdomme. Så længe personen ikke selv anerkender, at de har en sygdom, så tager de aldrig nogensinde til lægen. De tager aldrig nogensinde til hospitalet. Og så længe de ikke indrømmer det, at der er noget galt med dem, så er der heller ikke nogen, der kan kurere dem. Og man kritiserer heller ikke en læge for, at de ikke har kureret en person, der ikke er gået til lægen. Spørg for eksempel lægen, hvorfor har du ikke kureret den her person? Han kom aldrig nogensinde til mig. Han sagde ikke, at han var syg. Hvordan skulle jeg vide det? Skal jeg banke på folks dør og spørge, hvem er det, der er syg? Og selv hvis han gjorde det, selv hvis han tog hjem til alle personer, alle folk i hele verden havde spurgt, er du syg, så vil den her person, der ikke gider indrømme det, stadigvæk ikke sige, at han er syg. Han vil bare sige, nej, beklager, at du er kommet forkert. Hvad kan man gøre for en person, der ikke selv kan se, at de har en fejl? Og det her, det gælder både dem, som der prøver at tage imam Ali a.s. og Ahlul Bayt a.s. ret, og det her, det gælder også os selv i vores dagligdag. På forskellige måder. Det her det er det ekstreme eksempel. Vores eksempel det er måske lidt mildere, men det er præcis det samme princip, der gør sig gældende. Så når vi for eksempel taler om den første kalif, den anden kalif, alle mulige forskellige personer, der gik på den forkerte vej, ja, det er rigtigt, de gik på den forkerte vej. Og det var til den ekstreme grad, hvor det virkelig var tydeligt. I det mindste for os, der læser historien, så kan vi se, at de var på den forkerte vej. Men
Hvad er pointen? Hvad vil vi gerne have ud af det her? Vi skal følge Ahlul Bayt alaihi wasallam. Fint nok, gør vi det? Gør vi det sådan, som vi burde gøre? Når vi kritiserer dem og siger, at de ikke fulgte Ahlul Bayt alaihi wasallam, gør vi det selv? Til hvilken grad følger vi Ahlul Bayt? Det her kaldte det fortsat den nation, som der har dræbt deres profets familie. وَلَا وَفَّقَكُمُ اللَّهُ تَعَالَى لِفِطْرٍ وَلَا أَضْحَى. Undskyld. وَلَا أَضْحَى. لَا فِطْرَ وَلَا أَضْحَى. Og hvad er det, den her beretning mener, eller hvad er det, det her kald mente? At de her personer, vi kender Eid al-Fitr, Eid al-Adha, den Eid, som der er efter fastemåneden, og den Eid, som der er, når folk de tager til Hajj, de her to Eid, to af de største dage i løbet af året. Hvem er det her for muslimer? Vi læser i dua, Alladhi ja'altu lil-muslimina Eid, sik lil-nas. Det er ikke Eid for alle mennesker, det er det kun Eid for muslimer. Hvorfor? Fordi de tror på det rigtige. De får noget ud af det her. Her siger Allah subhanahu wa ta'ala, at det her et kald, som der kom fra himlen, siger, at de her personer, efter det, der skete med Imam Hussein a.s., så vil de ikke få noget ud af Eid al-Fitr eller Eid al-Adha. Hvorfor? Fordi de ikke længere følger den rigtige religion. Når man dræber profetens barnebarn, så kan man ikke længere kalde sig for muslim. At man holder en bestemt dag som Eid, eller ikke gør, det gør ikke en til muslim, en person, som der kommer og beder, præcis ligesom vi bærer. Men det er ikke muslim. Bliver deres bøn accepteret? Det ændrer ingenting. Det første krav er, at man tror på det rigtige. Det første krav er, at man ved, hvad det rigtige er. Og efter det, så skal man handle ud fra det. Det nytter ikke noget at praktisere forskellige ting, men at man ikke tror på det rigtige. I en beretning fra Imam Sadiq alaihi salam, så siger han, uff, لكل مسلم لا يجعل في كل جمعة يوما يتفقه في فيه أمر دينه ويسأله عن دينه. At Imam Sadiq alaihi salam, han er ikke tilfreds med hvem? Med enhver muslim, som der ikke bruger en dag i løbet af ugen på at sætte sig ned og tænke over sin religion. En dag om ugen på at stille spørgsmål omkring sin religion. Finde ud af noget om sin religion. Så det er ikke nok, at vi bare siger, at vi gerne vil gøre det rigtige. Vi skal også komme videre. Vi skal også gøre noget ved det. Vi skal undersøge tingene. Hvis I kan huske det, vi talte om i forhold til at have et program. En af tingene er, at man skal sørge for, at man går til sine timer, hvis man for eksempel går i skole. At man udfører sit arbejde, hvis man er på arbejdsmarkedet. En af de ting, vi nævnte, var, at man konstant skal øge sin viden inden for aqaid, ahkam, akhlaq, historie. Hvorfor? Så man får en dybere viden inden for religion. Det nytter ikke noget, at man ved det samme, som man vidste for 10 år siden. Hver dag skal der være forbedring. Og med den forbedring i viden, information, så kan man stille og roligt begynde at praktisere mere. Og så får man det, der er den virkelige viden. Og inshallah, at man stille og roligt kan komme til de højere stadier og virkelig få det, som man burde få ud af det her. Fordi formålet det er ikke, at man bare læser nogle bøger, siger, at man har fået lidt mere viden, og nogle gange læser beretninger for at sige det videre til andre. Det har vi endda beretninger om det her emne. Om hvad der sker med de personer, der læser en beretning, så de kan sige det videre til andre. Hvor meget vores tid, der ikke bliver spildt, og de her ting, vi nævnte om program, så sagde vi, at meningen med at have et program, det er sådan, så man ikke spilder sin tid. Hvor mange af os, der ikke spilder vores tid ved at læse om ting, som der handler om religionen? Alhamdulillah, nogle gange er det kommet så langt. Vi læser ting, der handler om religion. Alhamdulillah. Hvilke ting? Ting, som der er irrelevante for os. Vi ved godt, hvad haq er. Vi ved godt, hvad batil er. Og alligevel så bruger vi timevis om dagen. Hvorfor? Sådan, så den anden person skal forstå det. Det er fint, at man gerne vil hjælpe andre. Det er fint, at man gerne vil retlede andre. Men retledning er i Guds hænder. Hvis vi gør det rigtigt, så skal Gud nok selv sørge for det. Folk kommer selv til jer og stiller spørgsmål. Men så længe man ikke selv har styr på det, så kan man tale for folk i timevis, i ugevis, i månedsvis, i årvis, og der sker ingenting.
Målestokken på, om vi gør det godt eller ikke gør det godt, det er ikke, hvor mange mennesker vi har overbevist om, at shia-islam er det rigtige. Målestokken er, om vi gør det rigtigt eller ej. Om der så er nul, der er blevet shia-muslim. Om folk er gået ud af religionen endda. Det har ikke noget med os at gøre. Så længe jeg har udført min pligt, så har jeg gjort det rigtige. Om folk de bliver shia-muslimer, ikke bliver shia-muslimer, går ud af islam, det har ikke noget med mig at gøre. Så længe at jeg overfor Allah subhanahu wa ta'ala, ved at jeg har gjort min pligt. Hvordan ved jeg det? Ved at få viden, og ved at praktisere den her viden. Og ved at tale med folk, der har forstand på de her emner. Og det er derfor, at man skal holde den her kontakt med lærere, det er derfor, at den her beretning nævner, at man ikke kun skal søge viden. Og jeg tager faqahu, det er ikke kun, at man læser et eller andet. Som Sheikh Laqai, han også nævnte, og at faqahu fi din, det betyder, at man undersøger religion i dybden. Undersøger de dybere ting i religionen. Men det er ikke nok, at man gør det. Udover det skal man også spørge. Og hvorfor er det relevant, at man også skal spørge? Nogle gange, særligt i vores tid, så har vi fået en dårlig vane. Og det er, at så længe at vi læser noget et eller andet sted fra, eller hører noget et eller andet sted fra, så tror vi, at det er fint. Det er godt nok. Jeg har fået den her information. Og vi sætter ikke så meget vægt på, at man får det fra en person, der kan forklare det. En person, der kan besvare spørgsmål relateret til det her emne. Hvorfor er det vigtigt? Fordi når jeg for eksempel læser en bog om islam, så kan det være, at der er nogle ting, jeg forstår. Alhamdulillah. Så kan det være, at der er nogle ting, som jeg ikke forstår. Og hvis det er meget tydeligt for mig, at jeg ikke forstår det, så kan det være, at jeg endda når til det stadie, hvor jeg stiller spørgsmål omkring det her. Så langt, så godt. Men nogle gange er der en situation, hvor jeg tror, jeg forstår noget. Jeg tror, jeg har forstået, hvad pointen er, og i virkeligheden har jeg slet ikke forstået det. Hvem er det, der skal gøre en opmærksom på det her? Jeg tror, jeg har forstået det. Og vi har to former for uvidenhed. Det ene, det er jahlul basit. Enkel uvidenhed. Det vil sige, at jeg ikke ved noget, og jeg ved også godt, at jeg ikke ved det. Og som vi har beretninger om, at la adri nisfuddin, at jeg siger, at jeg ikke ved noget, det er halvdelen af nisful ilm, undskyld. Halvdelen af viden, det er, at jeg siger, at jeg ikke ved det. Fordi så er det mindst noget så langt, at jeg har konstateret, at jeg ikke ved det, så jeg skal søge det et andet sted fra, så jeg kan opnå den her viden. Men jahlul murakkab, sammensat uvidenhed, det vil sige, at jeg ikke ved det, og jeg ved heller ikke, at jeg ikke ved det. Og ligesom vi nævnte før i forhold til lægen, den her person kan aldrig nogensinde blive kureret. Aldrig. Så længe personen ikke selv indser, at de har lavet en fejl, så kan de aldrig nogensinde blive kureret. Fordi de vil ikke acceptere, at de ikke ved noget. Og derfor kan man heller ikke, uanset hvor meget man taler med den her person, vil man aldrig nogensinde kunne bevise for dem, at de ikke har forstået princippet. Fordi i deres hoved, efter deres tanker, så er de præcis forstået, hvad det er, det handler om. Og uanset hvor meget du og jeg fortæller til dem, så vil de ikke acceptere det. Så det første er, at man indrømmer, at der er noget, jeg ikke forstår. Når man selv læser en bog, så kan det være svært at opnå den her viden, at der er noget, jeg ikke har forstået. Nogle bøger måske meget enkle, livet af landevejen. Men nogle bøger ikke så enkle, som man måske skulle tro, de er. Så derfor er det godt, at man har en person, der kan forklare det til en. Så når personen forklarer det, så finder man automatisk ud af det. Det er ikke altid nødvendigt at stille spørgsmålet. Man finder automatisk ud af, at det, som den her person er i gang med at forklare, var ikke noget, jeg havde fået ud af teksten. Så allerede her havde jeg fået mere ud af det, end jeg selv ville have fået ud af det. En anden ting, nu nævnte vi den anden dag i forhold til vores ulama, og hvordan vi generation for generation kan gå tilbage til imamerne. Hvilket er en af de største stoltheder, vi har i shia-islam. At vi er den eneste retning, og ikke kun inden for islam, inden for enhver retning, tage enhver form for ideologi, religion, hvad som helst, så der er ikke nogen, I kan finde, hvor det generation for generation kan gå tilbage til der, hvor kilden kom fra. Det vil i vores tilfælde sige tilbage til profeten og tilbage til Koranen. Ikke nogen. Altid så kommer det til en person, som den her person, han ændrede sig lige pludselig, eller den her person begyndte lige pludselig at læse om religion, og lige pludselig så opdagede han nogle ting, og lige pludselig så, og lige pludselig, og lige pludselig. Det går aldrig nogensinde stabilt tilbage. Den her person har lært det for den her person, der har lært det for den her person, der har lært det for den her person, indtil det kommer tilbage til en imam. Så man er sikker på, at kilden er korrekt. Og hvis man ikke gør det her, så mister vi det her. Det vil sige, hvis jeg for eksempel ikke får det fra en person, der selv har fået det fra nogen. Når jeg så giver det videre til nogen, så mangler der det her link. Der mangler den her forbindelse tilbage til imamen.
Så den person, jeg giver det videre til, han får heller ikke den rigtige religion, måske delvist. Men han kan ikke sige, at jeg har fået det fra en person, der har fået det fra en person, og det går tilbage til imamen. Så det er meget vigtigt, at vi generation for generation sørger for det, at det fortsætter. Og det er en af de ting, som fjenden ville drømme, at de kunne udslette. Og det er derfor, at de særligt går efter marjaia. Fordi når vi for eksempel gerne vil vide, hvad vi skal gøre i forhold til vores faste, i forhold til vores bøn, i forhold til vores zakat, i forhold til khums, i forhold til alle mulige forskellige ting. Amr bil ma'ruf, nahi anil munkar. Alle de her ting, så går vi tilbage til vores marja. Så vi holder den her forbindelse, i det mindste i forhold til vores ahkam spørgsmål. Og det vil de også gerne ødelægge. Enhver person kan selv finde ud af det. Du kan bare kigge, du kan bare stå op i Koranen. Hvor står det i Koranen, at kvinder skal have tørklæde på? Det er en ting, man hører rigtig tit. Hvor står det i Koranen, at kvinder skal have tørklæde på? Undskyld, hvem er du til overhovedet at forstå Koranen? For det første, så står det i Koranen. Jeg nævner det ikke i aften, inshallah. På et andet tidspunkt, så kan vi nævne det. At det står i Koranen, at kvinder, de skal have tørklæde på. Tydeligt endda. Så for det første, så står det i Koranen. Selv hvis det ikke står i Koranen, hvem har sagt, at alting skal stå i Koranen? Hvor står det i Koranen, at man skal bede 5 gange om dagen? Hvor står det i Koranen, hvordan man skal bede? Hvor står det i Koranen, hvad man skal gøre, hvis man er i tvivl mellem 3 og 4 rakka? Det er der ikke nogen, der spørger. Hvorfor? Fordi alle sammen ved, at det her, det er ikke noget, Koranen skal komme til fortælle os. Koranen er ligesom grundloven. Koranen er de grundlæggende principper. Ud fra de her grundlæggende principper, så kommer profeten, imamerne, og forklarer os, hvordan man implementerer det her. Det vil sige, når Gud for eksempel i Koranen taler om bønnen, så kommer profeten sallallahu alaihi wa sallam og fortæller os, at der er 5 bønner. 5 af dem er obligatoriske, og så er der en hel masse, der er mustahab. Hvordan udfører man bønnen? Det kommer profeten og fortæller os. Og så videre, så videre. I forhold til khums for eksempel. Hvad er der khums på? Hvordan finder man ud af, hvor meget man skal betale i khums? Og så videre, og så videre. Alle de her forskellige ting er noget, som profeten kommer og viser os, hvordan man skal praktisere, eller imamerne. Så det er ikke noget, hvor man bare kan slå op i Koranen og så sige, om det står her eller det står ikke her. Og selv hvis man virkelig kommer frem til et vers, der handler om noget bestemt, og man selv tror, man har forstået det rigtig godt, så kan I være sikre på, at der er nogle ting, som man ikke har forstået, og noget, man ikke er opmærksom på. Fordi tingene er ikke så basale, som man skulle tro, at det er. Allerede kort tid efter profeten, det vil sige imamernes tid, så var der brug for, at imamerne skulle komme og fortolke, hvad det var, profeten havde sagt. Folk gik rundt og nævnte beretninger over for hinanden, sagde, jeg har for eksempel hørt fra den person, det som vi i dag læser i beretningerne. Jeg har hørt fra den her person, der har hørt fra den anden, der har hørt fra den tredje profeten, han har sagt sådan her. Og de begyndte at fejlfortolke og misfortolke, og bruge det forkerte kontekster. Og nogle gange forstod de ikke engang, hvad det var, profeten havde sagt, eller hvad det var, koranverset siger. Det er rigtigt, det er på arabisk, og det er rigtigt, der er nogen, der taler arabisk. Men de to ting er 2 forskellige ting. De fleste af dem, der taler arabisk, kan alligevel ikke forstå, hvad jeg siger. Eller meget begrænset i hvert fald. Særligt, hvis de tager længere væk fra den arabiske halvø, for eksempel Nordafrika. Og selv når vi tager på den arabiske halvø, og nogen tror for eksempel, fordi at det kom fra Saudi-Arabien, så kan de forstå det bedre. Nej, ikke nødvendigvis. Der er mange af de gamle ord, som folk ikke længere forstår. Og det er et mirakel, at vi overhovedet kan forstå det til den grad, vi kan forstå det i dag. Når vi for eksempel læser digte som Grundtvig og alle de her forskellige ting, der kun er 200 år gamle, øens læres digt, 200 år gamle eller mindre, så kan de fleste af os ikke engang forstå, hvad der er, der står. Og det her, det er dansk, og det her, det er dansk. Og så prøv at forestille jer arabisk for 1400 år siden. Præcis korrekt rigsarabisk. Og i dag så taler folk tilfældigt nærmest. Over de sidste 1400 år, så er det arabiske sprog blevet ændret så meget, og alle de forskellige steder i verden, hvor det er, så er det på sin egen måde. Så enhver, der kan tale arabisk, kan ikke forstå Koranen nødvendigvis. Nogle steder forstår de det, nogle steder forstår de det ikke. Og selv de araber, der var på profetens side, forstod heller ikke alt, hvad der står i Koranen. På trods af, at de talte det fasih, det rigsarabiske, som der var på profetens side, med den dialekt, som profeten talte, som Koranen er åbenbart på. Selv for de personer, så var der nogle steder, hvor de læste, og så sagde de, hvad betyder det her, ya Rasulallah? Hvad er det, der menes med det her? Så man skal ikke tage tingene så let, og bare tro, at man bare lige kan slå op. Og endnu værre for de er, så læser det via en oversættelse. Slå op, siger man, oversættelsen siger sådan her, så er det jo det, koranverset siger. Så inshallah, vi ikke begår de fejltagelser.
I en beretning er det nævnt, at Allah subhanahu wa ta'ala har fem haram. Fem ting, som der skal respekteres. Og hvis man ikke respekterer det, så vil Allah subhanahu wa ta'ala straffe den her person på den ene eller på den anden måde. Og det vil komme tilbage til personen selv. Det ene, det er hurmatur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Det vil sige, at vi som muslimer er forpligtet til at holde respekten for profeten. Både vi selv gør det, og hvis vi ser nogen, der går imod det her, så er det vores pligt at stå op og gå imod det. Som for eksempel, da der kom de her tegninger. Det er vores pligt at gøre noget. Den, der sidder derhjemme og tier stille og ikke gør noget, den person har forsømt sin forpligtelse i forhold til at holde profetens respekt. Enhver person til den grad, de kan. Jeg siger ikke, at alle sammen skal tale med hele verdens befolkning. Det er umuligt. Men til den grad, det er muligt. Jeg går i skole. I det mindste i min klasse kan jeg sige, at det her det er forkert. Det her det er respektløst. Sådan burde man ikke gøre med andre folks helligdom. I det mindste. Til den grad, det er muligt. Det andet er hurmat til alle Rasulullah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sådan salawat over Muhammad og alle Muhammad. Så det andet er respekten for profetens familie, og på samme vis. Det tredje er hurmatu kitab Allah. Respekten for Koranen, både det overfladiske og det dybere i det, zahir og batin. Det vil sige, at når jeg for eksempel har en Koran derhjemme på hylden, så strækker jeg ikke mine ben i den retning. Eller jeg lægger den ikke bare et tilfældigt sted, hvor der er nogen, der lægger en bog oven på Koranen for eksempel. Hvorfor? Fordi det er Koranen, det er Guds ord det her. Og som I ved, så er der forskel på, om det er oversættelse eller det ikke er oversættelse. Når vi taler om Koranen, og der skal være respekt for Koranen, så er det kun den arabiske tekst, vi taler om. Hvis der også er oversættelse, så er det ikke fordi oversættelsen er der, så er det fordi den arabiske tekst er der, vi respekterer den. Og hvis det er en oversættelse, hvor der kun er ikke arabisk, så gælder det ikke som Koranen. Selvfølgelig skal man stadigvæk respektere det til en vis grad, men ikke på den måde, som det er med den arabiske tekst. Den arabiske tekst har en særlig helligdom. Og når vi tænker over, hvad Koranen er, ord for ord, streg for streg, så er det præcis det, som der blev åbenbart til profeten for 1400 år siden. Og hvis I er i tvivl, så prøv at undersøge det. Undersøg, om der er en eneste, der kan modbevise det her. Folk, der blev opfordret i profetens tid til at komme med et digt, I kender versene. Hvis det her det er et menneske, der har kommet med det, så kom med et vers ligesom det. Og det mindste vers, det er på været tre øje. Og folk, de prøvede, I skal ikke tro, folk, de ikke har prøvet. Og det her, det er noget, der er gemt i historien. Og når araber hører det her, så begynder de at grine sig, hvad er det her for noget? Koranens niveau, det er over menneskeniveau. Når folk, de for eksempel hører Amirul Mu'minin alaihi salam i Nahjul Balagha, eller profetens tale, så ved de, det her, det er over et normalt menneskes niveau. Men når de kommer til Koranen, så er det helt anderledes. Fordi på samme tid, som det er meget enkelt, og livet er et andet vejen, på samme tid, så har det en utrolig dybde. Og der er ikke noget menneske, der kan tale sådan her. Det er umuligt. Så derfor, for dem, der kender til det arabiske sprog, og dem, der kender til beretningerne, kender til gamle arabiske tekster, som der var på den tid, Koranen og så videre, hvis I giver dem en tekst, hvor der for eksempel er blandet en digters vers ind, og et koranvers, og noget tale fra profeten for eksempel, uden at vide det her, så kan de automatisk afgøre, hvilken en der er hvad. Kun ud fra den måde, det sproget er blevet brugt. Så det er tydeligt for en person, der kan arabisk, og det her det er det evige mirakel, som den sidste profet, der er profet for hele nationen, fra hans tid indtil dommedagen, og alle dem, som der kommer efter ham, skal kigge på hans eksempel og hans mirakel, så skal det være et mirakel, som der også gælder indtil dommedagen, hvilket er Koranen. Og et af dens mirakler er, at den ikke er ændret. Et af dens mirakler er, at dens kompleksitet. Hvordan er den på samme tid kan være enkel og rigtig dyb på samme tid. Så det er nogle af de ting, som der er i forhold til Koranen, og derfor har den en særlig hellighed. Det fjerde er hurmatul Kaaba. At man skal holde respekten for Kaaba'en. Som Yazid, den samme person, der slog Imam Hussein a.s. ihjel, var den samme person, som der nedbrændte Kaaba'en. Kort tid efter, da han gik i krig mod en person, der havde taget magten i området omkring Mekka,
så nedbrændte han også Kaaba'en efterfølgende. Profetens stedfortræder nedbrændte Kaaba'en. Så en af de andre ting, vi skal have respekt for, er Kaaba'en, og det femte er Hurmatul Mu'min. Og det er nok det, som der mest i vores dagligdag har noget med os at gøre. Selvfølgelig har de andre også noget med os at gøre. Men særligt det her, hvis vi husker tilbage på det, vi nævnte om, at vores handlinger mest er relateret til andre mennesker. Så når jeg for eksempel begynder at tale bag om en anden persons ryg, så har jeg ikke holdt den persons respekt. Eller begynder at gøre grin med en anden person, fordi de ser ud på en bestemt måde, fordi de sagde noget på en bestemt måde, fordi de gjorde noget på en bestemt måde. Alt det her, det er disrespekt over for en troende. Og det er en af de største synder, man kan udføre. Og prøv at forestille jer, hvis vi, bare det her, det femte punkt, glem alt andet, det femte punkt, vi overholder det fra nu af, disrespekterer vi ikke en eneste troende på nogen som helst måde. Prøv at forestille jer, hvad der vil ske i vores samfund. Og det sørgelige er, at vi udadtil, når folk de går ud i samfundet, og ikke har med muslimer at gøre, så er der rigtig mange ting, man automatisk overholder. Hvorfor? Fordi sådan er tingene. Men når man kommer i moskeen, så lige pludselig så bliver mentaliteten anderledes. Lige pludselig så bliver man irriteret over deres system. Nu taler jeg ikke om jer, og jeg vil gerne komme med ros til jer, inshallah, lige om lidt, så I skal ikke tage det personligt. Nu taler jeg generelt for mange af dem, der kommer i moskeen. Når man kommer i moskeen, så bliver man irriteret over deres system. Eller der er nogen, der prøver at have et system, for eksempel. På trods af, at det er noget islamisk, at man skal have et system. Uden for moskeen, så er der også system. Men fordi man har været vant til, at der i moskeen ikke er system, så bliver man irriteret over, at der er nogen, der gerne vil gøre noget andet. Og begynder at lave konflikter imellem hinanden. Hvor mange konflikter, og I ved det bedre end mig, hvor mange konflikter der er internt mellem os muslimer, mellem shia muslimer. På grund af hvad? Ærligt talt, på grund af hvad? Jeg kan ikke komme frem til noget svar. På grund af fuldstændig ligegyldige ting. Fordi den ene sagde det ene, og den anden sagde det andet, og den anden gjorde sådan her for 10 år siden, og hvad så? Det vigtige er, at vi laver vores pligt. At når der er en, der gør dårligt mod dig, ligesom vi nævnte med imam Hassan a.s., den person, der kom fra Sham, fra Syrien, og begyndte at bande imam Hassan a.s., er hans far Amirul Mu'minin. Og hvad svarede han? Han begyndte ikke at svare igen. Og da hans ashab gerne ville slå personen ned, så sagde han til dem, stop. Og i stedet for, så sagde han, det ser ud til, at du er fremme her, kan hjælpe dig med noget? Har du husly? Har du mad? Har du tøj? Har du brug for penge? Fjern det dårlige, ikke ved det gode, men med det bedste. Og så siger den her øje videre, hvis du gør det, så vil du se, at den, der var din fjende, lige pludselig bliver en rigtig tæt ven. Fordi de fleste mennesker, og det her det gælder både generelt i vores samfund, og i ægteskab og alle mulige andre steder, i familier. For de flestes vedkommende, hvis jeg handler korrekt, så vil det påvirke andre mennesker. Det er de færreste, der kan se, at uanset hvor meget dårligt jeg gør imod den anden, så giver han mig kun godt igen. Jeg generer den her person, jeg taler dårligt om den her person, jeg tænker dårligt om den her person, jeg taler bag om den her persons ryg. Og I ved, at tale bag om en persons ryg, det er, at man siger noget, der er rigtigt. Udover det, så laver man også, tror man, beskyldninger, falske beskyldninger, noget, som der slet ikke er rigtigt, om den her person, og uanset hvad, på trods af, at den her person godt ved det, så giver det kun godt tilbage. Som om der slet ikke er sket noget. Som om, at vi var bedste venner. Efter et stykke tid, så begynder den her person at indse, hvor dårlig deres egen handling er, og hvor god den her person er. Og lige pludselig, så bliver de helt anderledes. For langt de flestes vedkommende. Det kræver en person som Yazid ikke at acceptere de her ting. Det kræver en person som Yazid at have sådan et koldt hjerte. Og de færreste er trods alt ligesom Yazid. Det kan godt være, at vi nogle gange selv tror, at vi er Imam Hussein og alle andre Yazid. Men i de fleste tilfælde, så er det ikke sådan her. I de fleste tilfælde, så har jeg lavet nogle fejl, og den anden har også lavet nogle fejl. Og hvis jeg retter op på det, så vil den anden også rette op på det. Og selv hvis jeg ikke kan se et resultat lige nu, så skal jeg ikke gøre det på grund af det. Nogle gange så kommer folk tilbage og siger, jamen jeg har prøvet at gøre det godt, der skete ikke noget. Hvor lang tid har du prøvet at gøre det godt? En gang, to gange, så ser de ikke noget resultat, og så går de tilbage til deres normale vaner. Det er ikke nok. Det vigtige er, at vi gør vores pligt. Det kan være, at det har et hurtigt resultat. Det kan være, at det tager måneder. Men du ved, og det kommer tilbage til det her med, at vi tror på Gud. Du ved, at Gud har sagt, hvis du gør det gode, så skal det nok ændre sig.
Og alligevel, selvom det ikke ændrer sig, så skulle du ikke gøre det på grund af det her. Du gør det ikke for, at den anden person skal ændre sig. Det her, det er præcis shirk, hvis I kan følge mig. Nu sagde jeg præcis, du gør det for, at den anden skal ændre sig. Og det er der virkelig nogen, der gør. Og de kommer tilbage og siger, men personen har ikke ændret sig. Fint nok, men hvorfor gjorde du det? For at personen skulle ændre sig? Eller fordi det var din pligt? Fordi det er det, som du skal gøre for Allah subhanahu wa ta'ala. Den person, som der er muwahhid, den person, som der ser Gud foran sig, både når han står i bønnen, når han laver dua, når han taler personligt med Gud, og når han er sammen med andre mennesker, så ser han kun Gud. Nogle af os lærte awliya Allah, som der på et tidspunkt, så var der en, der nogle gange, så de her lærte, der er noget, de her høje stadier, de laver nogle gange lidt form for intern jokes med hinanden. Så på et tidspunkt var der nogen, der ringede på en dør til en af de her store lærte, som der havde opnået rigtig høje stadier. Så ringede de på døren, så var der en, der kom ud og spurgte, hvem er det? Så sagde de for eksempel, det er den og den person. Og vi vil gerne mødes med den person, som der nu bor her. Så sagde de, han er ikke hjemme. Og de vidste, at den her person var hjemme, så de undrede sig. Så bankede de på igen, sagde de, jeg vil gerne se ind med den her lært. Jeg ved, at han er hjemme. Så sagde de, han er ikke hjemme. Fortsæt sådan her et par gange, og til sidst så kom lærten ud og åbnede. Så sagde de, hvorfor siger den person, der nu åbnede, eller skulle åbne døren, at du ikke er hjemme? Så sagde han, fordi jeg eksisterer ikke. Det er Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er ikke, fordi man skal forstå det som om, at han er Gud. Men fordi han ser sig selv som værende ingenting, at når der er nogen, der kalder på hans navn, så reagerer han ikke engang. Hvem er jeg? Eller en anden lært, som der siger, at i de sidste 30-40 år, så har jeg ikke set nogen andre end Gud. Og så tænkte hans elever, hvordan kan det være? Hver eneste dag, så har vi siddet og haft deres med ham. Vi har haft undervisning. Han sidder og forklarer det her, som han nu skal forklare. Vi sidder og stiller spørgsmål, forsvarer ham. En helt normal interaktion mellem hinanden. Hvordan kan det være, at han siger, at han ikke har set nogen andre end Gud i 40 år, han har ikke lagt mærke til os? Meningen er præcis det her. Han ser folk, men han ser det guddommelige aspekt. Han ser, at når der for eksempel er en person, der går rundt, sætter sig og rejser sig, alt hvad de gør fysiske handlinger, alt sammen det for Gud. Når der kommer ulykker, så ser han det som værende for Gud. Når der kommer gode ting, så ser han det som værende for Gud. Så han er over for Gud hele tiden. Prøv at forestille jer, hvis vi inde i vores hoved forestiller os det her. Mig og Gud. Og alt det, der kommer hen imod mig, det er for Gud. Så vil man se tingene helt anderledes. Men problemet er, at vi ikke ser det, der er fælles i alle tingene. Vi ser de enkelte ting. Og det er præcis det, som der menes med alt det her dhulumat. Alt den her mørke, som der ødelægger den nur, der er i vores hjerte. Det lys og den her tawhid, som der er i vores hjerte. Fordi vi ikke kan se det, som vi i virkeligheden skal se. Vi fokuserer på detaljerne. Præcis ligesom en person, der tager et stykke papir og begynder at kigge på de forskellige små prikker, der er på papiret. Tager det ind under et mikroskop eller et eller andet, zoomer rigtig meget ind, og så ser jeg, at den her skrift består af for eksempel 1 milliard forskellige prikker, og begynder at kigge på prikkerne. Fint nok, du har ret. Det kan godt være, at det består af prikker. For eksempel, nu kommer jeg bare med et eksempel. Det kan godt være, at det består af prikker. Men når du gør sådan her, så kan du se, at der står noget rent faktisk. Der er en sætning. Det er den sætning, du skal læse. Det er ikke meningen, at du skal zoome så meget ind, at du kan se prikkerne. Selvom at det måske eksisterer. Men meningen er, at du skal kigge på en afstand, så du kan se teksten. For vores vedkommende, så har vores mikroskop zoomet så meget ind, at vi ikke kan se, hvad budskabet er. Hvad det er i virkeligheden er. Og det her, det kan man kun ændre ved at øge sin information, sin viden, med den mening af information. Og øge sin praktisering af religionen. Jeg vil ikke tage meget mere tid, og inshallah, så bliver det sidste aften, jeg taler i aften, så i morgen og i overmorgen kan jeg have ekstra energi til at høre Sheikh Al-Rais taler. Så inden jeg slutter, så vil jeg bare nævne nogle korte ting. Først og fremmest, så sagde jeg, at jeg havde ros til jer. Jeg vil virkelig gerne rose jer alle sammen. Må Allah belønne jer for alt jeres hårde arbejde, særligt dem, som der er frivillige og laver det forskellige arbejde. De gør virkelig et stort stykke arbejde. Og jeg vil også gerne takke folk. Nu er der selvfølgelig en del af jer, som der ikke er her i aften. Men jeg vil gerne takke folk for, at de også tog tingene med tålmodighed, når der er nogen, der siger, at man skal sætte sig længere frem, ikke at blive sur på dem. Fordi at man ved, at de ikke siger det for at genere en, men fordi de rent faktisk gerne vil alles bedste. Som for eksempel sidste år,
hvor der var rigtig mange inde i salen, så mange, at der var nogen, der sad ikke kun ned for trappen, men helt ude for, bag de her glasdøre. De kunne ikke engang komme ind. Så for at undgå den her situation, så har vi sat folk til at sige, at man venligst skal rykke sig længere frem, så der er plads til alle dem, der kommer senere. Og alhamdulillah, både til dem, det gik godt, alhamdulillah for dem, som der har stået for det her, dem, som der deltog i programmerne, har taget det roligt. Og inshallah, vi kan fortsætte med de her ting. Og jeg håber, at de også fortsætter med at holde kontakten, kigge på måske ens Facebook, måske ens hjemmeside, inshallah, når den bliver opdateret. Og holder kontakten, kommer til programmerne, hjælper til, gør det, som I kan nu, hvor emnet var det her. Hvad man selv kan gøre for at have opretholdt religionen. Hvad har jeg gjort? Den ene er for eksempel taxichauffør, den anden er mekaniker, den anden er læge. Alle de her forskellige job, fint nok, men hvad har jeg gjort for at opretholde religion? Og en del af det er, at vi har et islamisk fællesskab. Både for os selv, og for den kommende generation, for vores børn. Og vores børnebørn, og vores oldebørn, og vores tip-oldebørn, og indtil Yawm al-Qiyamah. Så for alle de her skyld, både for vores egen skyld, og alle de kommende generationers skyld, så er vi forpligtet til at øge det her islamiske fællesskab. Og i den danske afdeling, så har vi til den grad det muligt, prøv at få lidt system over det. Prøv at få faste programmer, arrangementer til de forskellige milad, shahada, undervisning. Og hvis der er folk, der har forslag, så er I mere end velkomne til at komme med forslag. Hvis der er folk, der gerne vil hjælpe til med noget, så er I mere end velkomne til at sige. Hvis I gerne vil deltage i programmerne, er I mere end velkomne til at deltage. Og nogle gange, når jeg hører nogle af de klager, der nogle gange kommer, i forhold til, hvornår at resten af måske bliver mere dansk i det, der kommer flere danske ting, så vil jeg gerne lægge det lidt over på jeres skulder. Som jeg nævnte for, nu kan jeg ikke huske en måneds tid, som tror jeg en af de taler, vi havde, så nævnte jeg det. At hvis der for eksempel til hver eneste program, vi har, kommer 1000 mennesker til det danske program, så lover i løbet af 2-3 måneder sig selv fredagsbønnen, alting det foregår på danske måske. Og hvis der kun kommer for eksempel 5-6 personer til hvert program, og de kommer og kigger lidt, og så går de igen, så lover jeg dig, inden for de næste 30 år, så kommer der ikke til at ske nogen som helst forskel. Dem, der er ansvarlige i den danske afdeling, de prøver at gøre, hvad de kan. Men i virkeligheden, så kommer, prøv at forestille jer, mange af de kender måske alle de forskellige spil, som der er. Nogle gange, så kan man få noget, der hedder turbo. Ekstra energi. Så med det samme, du udfører, så kan du gøre noget ekstra. Det vil sige, i stedet for at køre 80 km i timen, så kører du lige pludselig 160 km i timen. Men du gør stadigvæk det samme. Og det er præcis sådan her i forhold til den danske afdeling. For dem, der arbejder i den danske afdeling, til den grad, vi har fået tawfiq, og Allah subhanahu wa ta'ala har hjulpet os, og inshallah fremtidig også kommer til at hjælpe os, så gør vi det, som vi kan. Men den her boost og den her ekstra energi, det kommer 100% an på jer, med Allah subhanahu wa ta'alas tilladelse. Så jo flere I er, jo mere I støtter op om de her ting, jo bedre går det. Jo mindre, jo sværere kommer det til at være. Og i forhold til økonomien, nu vil jeg ikke presse nogen af jer til at skulle give noget, men bare sådan så, at folk er opmærksom på det, fordi nogle gange så er der nogen, der ikke er opmærksom på det her, måske er det lidt vores egen fejl, fordi vi ikke har nævnt det. I den danske afdeling, så prøver vi at være uafhængige, og det er noget, vi har lært af hårde erfaringer, at vi nogle gange har stolet på, at der er nogen, der sørger for tingene, og så kan det bare ikke lade sig gøre, eller tingene ikke går sådan, som det burde gøre, og derfor har vi fundet ud af, at hvis vi gerne vil tilfredsstille vores publikum, og dem, som vi mener, at man bør gøre noget for, så bliver vi nødt til selv at være dem, der står for de her ting, og være uafhængige. Og for at vi kan være uafhængige, så kræver det, at der er nogen, der kan støtte os. Fordi jeg er ikke millionær, og de andre, der arbejder i den danske afdeling, er heller ikke millionær. Og det tror jeg heller ikke, I er, så det kræver, at vi alle sammen hjælper hinanden, så tingene kan komme til at lykkes. Og jeg lover jer, at allerede nu, alhamdulillah, i forhold til biblioteket for eksempel, hvor hurtigt der blev samlet så mange penge, at vi rent faktisk kunne lave biblioteket. Og den eneste grund til, at det ikke står færdigt nu, det er kun på grund af, at vi skulle have Muharram. Og de sagde til os, at der ville komme kvinder derop, hvilket der alligevel ikke gjorde. Så personligt har jeg lidt haft den sorg i mit hjerte, at vi ikke kunne gøre det færdigt på grund af noget, som der alligevel ikke skete. Men inshallah, inden for de næste par dage eller den kommende uge, så kan det inshallah blive færdigt, så det står helt klart og parat, så der kan komme bøger. I forhold til skillevæggene blev der, mashallah, samlet et rigtig stort beløb. Så vi takker jer alle sammen, hver enkelt person, der har støttet selv med en krone. Og inshallah, at vi håber, at I kan fortsætte med både at komme til programmerne, deltage, hjælpe hinanden, også i forhold til det økonomiske og generelt, sådan, så vi kan få et stærkt shiitisk samfund på dansk i Danmark, som danske shia-muslimer. Ikke som araber, ikke som irakere,
ikke, som iranere, afghanere, pakistanere, selvom at alle de her kulturer er fine, og i sig selv, så er det ikke noget problem. I fremtiden, så kommer det til at være omvendt. Så skal vi sørge for, at der stadigvæk er folk, der kan tale arabisk, sådan så vores børn, børnebørn, ikke glemmer at tale arabisk, ikke glemmer at tale persisk eller urdu. Og det er alting til sin tid. Men lige nu, så skal vi sørge for, at vi som danske muslimer, kan have programmer, der handler om det, som vi kommer her for. For at forstå religionen på dansk, og hvordan man kan implementere religion på dansk. Så inshallah, med de ord vil jeg slutte, og til sidst vil jeg kun lave du'a. Ya Allah, bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammad, tilgiv alle vores synder i de her hellige nætter, og hjælp os med dag for dag at øge vores viden, praktiseringen af religionen. Og gør sådan, så vores endelig bliver godt. Gør os alle sammen arrebat bekhair, fordi det nytter ikke noget, at vi har det godt lige nu, og i sidste ende kommer til at gå den forkerte vej. Så i Allah subhanahu wa ta'ala, hjælp os med, at vi konstant, indtil sidste øjeblik, når vi lukker vores øjne, stadigvæk kan gå på den rigtige vej, og fremskynde genkomsten af den 12. imam, med salawat over Muhammad og Ali Muhammad.